Godmorgen. I den her video, der skal vi finde ud af, om vi skal have en dreng eller en pige. Og der er ikke nogen af os, der ved det endnu. Vi får det at vide om et par dage. Så den næste video, vi ser, det kommer til at være afsløring af barnets køn. Der findes så mange myter om, hvordan man kan forudsige barnets køn. Så i dag der vil vi prøve at teste nogle af dem, og så se, hvad vi ender med. Den første er barnets hjerterytme over eller under 140. Når man er inde til en scanning, så måler hun også barnets hjerterytme, og det kører ligesom sådan en tog, sådan... Ja, det er lidt hurtigere end sådan almindelig. Meget hurtigere. Og der målte hun det altså til 171, og det betyder over 140. Et point til pige. Hvis man har været gravid, så ved man også, at der er rigtig mange, der siger, din mave er spids, det er en dreng, eller din mave er rundt, det er en pige, eller den sidder højt, den sidder lavt, så er det sådan og sådan. Der er altid nogle bedsteforældre, som lige kan se, den der mave der, det er en dreng, så er det fordi den er sådan der. Ja, lige præcis, lige præcis. Men jeg ved ikke, hvis vi kigger på min, sidder den lavt eller højt? Jeg synes, det er ret svært. Altså, jeg synes, den sidder lavere. Sidder den lavt? Jeg synes, den sidder lavt, ja. Okay, er den så rund eller spids? Ja, helt sikkert rund. Den er rund? Ja, det synes jeg. Så rund mave, det er lige noget pige. Tjek. Tjek. Vi blev enige om, at maven sad lavt. Ja. Så er det... Et point til dreng. Ja. Store humørsvingninger. Det synes jeg ikke. Nej, det er ikke store humørsvingninger, men altså, der kan godt være en lille hormonella indimellem. Det er det, vi kalder det. Hormonella? Det er hormonella, hvis der lige er nogle hormoner, der lige går lidt bananas. men jeg synes det ikke. Er det voldsomt? Nej, det er ikke voldsomt. Det er ikke voldsomt. Helt ærligt. Siger du det for at være sur? Nej. Det kommer nok lidt på lige, om man er lidt træt, eller man er lidt sulten og sådan. Så det, det kender vi alle sammen. Så kan man godt blive sådan lidt cranky. Okay, men er det blevet værre efter blevet gravid? Ja, det er det. Det er det. Så er det point til pigen. Så er det et point til pigen. Den næste er mor og fars intuition eller drømme. Jeg har haft en drøm om, at det er en pige, og det havde jeg allerede helt i starten. Altså, jeg tror ikke, jeg har været mere end sådan en 3-4 uger henne, hvor jeg drømte, at det var en pige. Jeg fik den her overvældende følelse af, at det bare var en pige. Jeg har været sådan lidt frem og tilbage. Jeg troede også i starten, at det var en pige, men så en eller anden grund, så tænker jeg, måske er det alligevel en dreng. Men nu er jeg også sådan lidt, måske er det en pige. Men jeg er ikke sådan helt sikker. Men jeg har ikke sådan haft deciderede drømme ligesom dig. Altså, lige nu der siger den pige. Pige? Ja. Skal vi sætte point på pige? Ja, lad os gøre det. Vi sætter point på pige. Craver jeg sødt, eller craver jeg salt surt? Hvis jeg ser min sidste video, så ved jeg også, at jeg har ikke sådan en specifik craving. Men alligevel... Du blev ret glad for vindruer, ikke? Jo. Sådan, og jeg vil sige, jeg synes heller ikke, det gjorde noget forleden dag, da du havde købt chokolade. Det er ikke dårligt, nej. Jeg har ikke lyst til sådan citron, eller sådan sure æbler, eller... Nej, det er ikke ligesom dengang, da du var gravid med Nicolas, hvor du hele tiden ville have sild. Sild? Ja, du spiser rigtig mange sild og hotdogs. Jeg kan huske, at spise hotdogs. Det var med Nicolas. Det er ikke rigtigt sådan. Nej, det var lidt mere salt. Så passer det faktisk meget godt med den her, for den siger jo, at hvis det er salt, så er det en dreng, og hvis det er sødt, så er det en pige. Og du var faktisk meget til hotdogs, da det var Nico. Den her gang, der er det altså... Der er det mere søde. Der er det mere søde ting. Så er det point til pige. Mange graviditetsgener i første trisemester. Eller ingen graviditetsgener i første trisemester. Og som I allerede ved, så var jeg virkelig dårlig i mit første trisemester. Ja, altså virkelig dårlig. Ja. Virkelig meget klart. Ja, meget. Det gør nok heller ikke nemmere, at du lå og sov i et telt sådan for sådan en hel måned på en luftmadras. Det var skrækkeligt. Ja, du havde det. Vi var på ferie i et telt, og det var ikke optimalt. Men det betyder altså, at hvis man har haft det dårligt i første trisemester, så er det en pige. Så point mere til pige. Sover mor på venstre side eller højre side i graviditeten? Det er simpelthen umuligt at sove på maven i en graviditet, og ryggen begynder også at være sådan lidt svær, fordi babyen vejer meget, så når du ligger på ryggen, så kommer der rigtig meget pres på ryggen. Så derfor så sover jeg altid på siden. Jeg sover altså på højre side. Jeg ved ikke hvorfor. Til siden skulle jeg have lidt store armbevægelser nogle gange, tror jeg. Jeg sover på højre side, og det gør jeg altså også, fordi Emil ligger til venstre for mig. Og nogle gange så
så kan det godt blive lidt armbevægelser. Så kan han godt ligge sådan her sådan. Ja, jeg skal bare røre lidt ved dig jo, ikke? Så Men derfor... har du egentlig altid sovet sådan? Altså har du altid ligget med ryggen til mig, eller? Altså som regel sover på maven. Nå ja. Jeg plejer bare at sove på maven. Det er rigtigt, ja. Det er lidt svært nu, kan man sige. Umuligt. Ja. Jeg sover på højre side. Point til Pia. Har far taget på under graviditeten? Det er også lidt unfair spørgsmål, fordi Emil lever jo faktisk af sin sport. Nej, det bliver et nej. Det bliver et nej. Det bliver et nej, ja. Point til dreng. Put en ring i en snor over maven. Hvis den kører i cirkler, er det en pige. Hvis den kører frem og tilbage, er det en dreng. 1, 2, 3. Frem og tilbage. Det ser sådan ud. Så det er en dreng. Point til dreng. Har mor Uren hud i sin graviditet? Og ja. Hvis I har fulgt med på min Instagram, så ved I også, at den trænger til noget seriøs kærlighed. Og vi kæmper virkelig for at holde den sådan ren og pæn. Så ja, 110%. Ja, det er din oplevelse, ikke? Du synes, at den er rigtig uren. Ja. Jeg synes ikke, det er så slemt. Men det er slemt. Nej, jeg synes ikke, jeg synes ikke, at det... Men altså lige noget make-up på, så nu kan jeg ikke se det. Ja, det er rigtigt. Du snyder lidt. Jeg snyder lidt. Ja. Anyway, uren hud. Kaching, yes. 1 point til pige. Maya-indianerne, de har altså en kalender, som siger, at de kan forudsige, om det er en dreng eller en pige. Ja. Morens alder og måneden barnet blev undfanget i, er begge tal lige eller ulige, altså er begge tal ens. Så er det en pige. Ja. Hvis tallene er forskellige, altså lige eller ulige, så er det en dreng. Jeg er 31, og babyen blev undfanget i måned nummer 5. Det er begge to ulige tal. Ulige, så det bliver til en pige. Har moren tørre hænder eller almindelige hænder under graviditeten? Det er da sådan ret almindeligt, ikke? Jo, jeg vil sige, det er ret almindeligt. Du kan faktisk have ret tørre hænder om vinteren, ikke? Jo. Om vinteren har jeg rigtig tørre hænder. Virkelig afhængig af sådan en god lækker creme. Men nu er der ikke noget, og de er sådan meget almindelige faktisk. Point til pige. Er moren sensitiv til hvidløg? Det er i hvert fald blevet mere sensitiv over for sådan stærke ting, ikke? Jo. Vi får mad nogle gange på sådan en restaurant, og nogle gange så tager jeg mad med hjem til os alle sammen, og så tager vi nogle gange sådan en chili-ris, ikke? Jo. Og den var du ellers... Og den elsker jeg. Ja. Altså, jeg synes virkelig, den er god, og jeg har spist den virkelig meget, men efter jeg blev gravid, ligesom om, jeg slet ikke... Altså, min mund, den brænder bare. Ja. Så jeg er i hvert fald blevet mere sensitiv over for sådan... Stærk mad, ikke? Jo. Men hvad er det så i forhold til hvidløg? Så tænker jeg, hvidløg også kan jo godt være lidt stærkt, men det er ikke helt det samme som chili. Nej. Det er jo ikke fordi, du sådan ikke kan lide hvidløg. Nej. Jeg vil sige, at jeg er ikke sådan specielt sensitiv omkring det der hvidløg. Nej, det betyder... Point til pige. Point til pige. Hvilken forældre var mindst stresset ved undfangelsen? Er man stresset på sådan et tidspunkt? Ikke. Kan man tale om stress, hvis man sådan bliver lidt ophidset? Det er vel også et slags stressniveau, er det ikke? Skal huske, der er små følgere med os. Jeg tror mere til sådan, altså i den periode. Nå, ja. Hvad var der? Hvad skete der på det tidspunkt der? Det var lige inden dine finaler, ja. Så var det nok dig. Ja, det er nok bare mig, der har mest tænkt på den måde der. Det tror jeg også. Hvad betyder det så? Det betyder pige. Det betyder endnu en pige. Endnu en pige? Der er kun én. Der er kun én. Der er kun én. Tag på i ansigtet. Tager mor meget på i ansigtet? Nej. Hårdt er jo sødt sagt, men jo. Nej. Synes du det? Ja, håret hjælper, og det er også det, hvis man gerne vil slanke sit ansigt, så tag håret ned, fordi det hjælper en hel del. Hvis jeg nu tager håret væk, så kan man godt se. Det synes jeg ikke. Jeg er mere sådan flødekind. Okay. Det er point til pige. Har mor halsbrand under graviditeten? Vi har også lige snakket om det, fordi Emil synes, at jeg lugtede lidt. Ja. Bare lige meget diskret. Har du børstet tænder? Så ved man bare, så er stemningen ødelagt. Fordi uanset om de har sagt ja eller nej, så er det et rigtig dårligt spørgsmål. Det er ødelagt, uanset hvad man gør. Den er ikke til at lade. Det er ikke fair, for man tænker, du ved ikke, hvad der sker, når man griner, og man er mor. Ja, det tænker jeg ikke så meget over. Har du halsbrand? Ja, nogle gange. Det er ikke så meget, men nogle gange har jeg. Du har lidt halsbrand nu, ikke? Lugter.
Nej, det gør du ikke. Jo, en lille smule. Lidt halsbrand. Point til pige. Har moren fået tyndt hår og negle under graviditeten? Det synes jeg ikke. Det vil jeg ikke sige. Det synes jeg ikke. Nej. Du har også altid sådan haft ret tykt hår. Ja. Jeg har ikke altid haft sådan tykke negle. Sådan robuste negle, men det har jeg egentlig lige i øjeblikket. Tykt hår, tyk negle. Det bliver en pige. Nej, det er point til dreng. Er det en pink dreng? Det er point til dreng. Vil du gerne have en dreng? Nej, jeg er egentlig ret large. Jeg synes bare, det er sjovt, når der er sådan lidt... Helt ærligt? Ja, helt ærligt. Nå, okay. Jeg synes bare, det er fedt, når der er sådan lidt, du ved... Det er sådan lidt... Lidt variation. Ja. Chinese Gender Calendar. Ligesom Maya-indianerne, så har kineserne altså også en kalender, hvor man kan forudsige, om det er en dreng eller en pige. Der putter man sin terminsdato ind og sin alder. Og hvis vi gør det, point til pige. Det synes jeg er den vildeste, den her. Den vildeste kommer nu. Ja. Bland tis og bagepulver. Og hvis det siger bzz, så er det en dreng. Og hvis ikke den siger noget, så er det en pige. Så hvis du er sensitiv over til tis, Så er det måske nu, du skal kigge væk. så kom over det. Ja, ja. Og det er også en god idé. Pee in a cup. Er det helt gul? Er det helt gult? Ej, jeg er helt flov. Hvorfor? Du har gjort det for eksperimentets skyld, skat. Okay. Den er ikke så gul, den der. Er den varm? Ja. Er du klar? Ja. Wow! Wow! Ej, bare det ikke løb over. Ej, det løb over. Det må da vist være en... det må da vist være en... agtig. Det er point til dreng. Ej, hvor er det vanvittigt. Shit, man. Totalt vulkan. Alle de her myter, det er jo bare lidt sjov. Ja, tror du på det? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror heller ikke rigtig på det. Altså, man kan sige, hvis det er rigtigt, så ser det ud som om, at vi skal have en pige. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne, så husk at smide den et like. Og skriv lige i kommentarerne, hvad I tror, det bliver. Om I tror på de her ting eller ej. Og hvis I kunne lide det, så husk at subscribe til kanalen. Fordi jeg uploader 2 gange om ugen, onsdag og søndag. Og jeg håber, I vil følge med. Hej hej!